Ja, og så kom jeg til de her shamanistiske retreat, hvor jeg oplevede, at Jesus trådte ind midt i den her ceremoni. Han viste sig for mig, og han viste mig ting, der forandrede mit liv. Jeg hedder Selina, og jeg bor i Fredericia og er mor. Jeg er et menneske, der har mødt Jesus. Jeg er et menneske, der er nysgerrig og søgende. Allerede som barn oplevede jeg nogle svære ting, som gjorde, at jeg har haft behov for at søge nogle svar på, og søge noget helbredelse, noget forståelse af, hvad det er at være menneske, og hvordan det var at være mig i verden, og hvorfor det samtidig var svært at være mig i verden. Jeg havde sådan et behov for at ligesom blive fikset eller blive healet. Og så mødte jeg nogen, som også søgte de her svar, men rigtig meget havde svarene i, at det handler om, hvad du selv tænker, det handler om, hvad du gør, og at man på den måde ligesom kunne arbejde sig ud af de her svære ting. Altså jeg har vidst på en eller anden måde, at der var noget på et mere åndeligt niveau, man var nødt til at inddrage for at kunne forløse nogle af de her problematikker og få helet noget af det, der var svært. Jeg uddannede mig i healing og noget shamanistisk healing og clairvoyance og alle steder, hvor jeg kunne forsøge at finde svar på noget. Og på et tidspunkt så ender jeg jo så med at tage til sådan nogle shamanistiske ceremonier. Så oplevede jeg, at Jesus han trådte ind midt i den her ceremoni. Han viste sig for mig på korset, og jeg fik lov til at se på ham. Og han sagde til mig, jeg er altid hos dig. Og så forstod jeg bare, at Jesus er virkelig, altså han er her stadigvæk hos os. Han er hos mig, og han er levende inde i mit liv, og han ønsker at virke ind i mit liv. Han ønsker at være sammen med mig i mit liv. Han ønsker at være levende i vores liv. Efter at have set Jesus og fundet den her ro indeni, så oplevede jeg, at de ting, jeg havde brugt før, de bidrog til mere forvirring end til den fred og de svar, jeg søgte. Så jeg begyndte at smide ud i tarotkort, i bøger, i krystaller og sådan andre ting, jeg før havde brugt til at søge svar. Jeg havde bare ikke brug for det længere. Jeg begynder at forandre mig. Jeg begynder at opleve ting anderledes, og jeg får den her enorme trang til at læse i Bibelen. Altså jeg kan beskrive det som en bibelsult. Og siden jeg som barn har hørt bibelhistorier, har jeg overhovedet ikke beskæftiget mig med Bibelen. Jeg har ikke åbnet den. For mig var det bare en tør, fordomsfuld bog. Men jeg har en stående, som jeg har købt på genbrug. Og den tager jeg ned af hylden og begynder at læse i. Og jeg kan bare ikke stoppe igen. Og jeg har behov for at læse den fra ende til anden. Ja. Og har den med i seng om aftenen, og jeg aflyser aftaler, og jeg følte mig fyldt op af noget, der gav mig den fred, jeg har længtes efter. Han tog virkelig min skyld og skam. Jesus han sagde til mig, at jeg er altid hos dig. Efter han sagde det, så han vist mig på så mange måder, at han er vejen, sandheden og livet. At uanset hvad jeg står i, uanset hvad jeg møder her i livet, så kan jeg gå til ham